Okay, jamen, hej. Jeg hedder Lasse. Jeg er medlem af BU-redaktionen. Og lige nu er vi på medieweekend på Holmen, og af en eller anden grund synes vi, det vil være virkelig sjovt at se mig spise en virkelig stærk chili. Så det gør vi bare. Kan man spise den? Det kan man godt. Det er vigtigt at skylle den. Meget inspireret af Chili Claus, som jeg er sikker på, at dem, der ser det, også har set. Så. Skål, tror jeg. Så alle de var så lidt sure. Den var ikke stærk til at starte med. Det er den nu. Ja. Sidder sådan meget bagerst i den ene svæl. Fuck. Den anden, den er ikke lige så stærk som den orange, jeg har fået at vide. Hvis vi alligevel er i gang, kan vi lige så godt. Det smager godt. Forresten den bedste idé, vi nogensinde har fået på medieweekenden. Jeg var også så heldig, at da jeg var i Chicago på mit sabbatår, der var jeg i en butik, der specialiserede sig i at sælge chili, som havde en chili-ekstrakt på 2 millioner Scoville. Men det fik jeg kun en meget lille dråbe af. Det er lidt det samme. Det bedste er lige meget hvad du gør, om du synker dit eget spyt, eller om du trækker vejret, så er det bare så, om det gør mere ondt. Så vil jeg også gerne sige undskyld til Dennis, som ikke var. Det var ikke ham, jeg havde lovet, jeg ville gøre derfor. Det er virkelig næs. Har vi noget is? Det vil være godt lige nu, tror jeg. Man får altid at vide, at vand bare gør det værre, men det ser virkelig frisk ud lige nu. Det er ved at gå over nu. Kan jeg få en af de der kokjord? Vi er ikke flere tilbage. Nej! Det er det værste, der kan ske. Jeg tror, jeg finder mig et glas mælk.